Besøget på Theresienstadt. Det var godt en gang for jøderne. Det var i hvert fald det billede, det sendte ud af til. Et billede om, at jøderne havde det godt i Theresienstadt. Et billede om, at det ikke var ligesom alle de andre steder, hvor der var lejre for jøderne. Men her var der flot. Det var indbydende, og man holdt af jøderne. Men på trods af det, døde mange jøder også her. For der var en anden side af hele den her sag. Det så jo rigtig godt ud. Men på bagsiden var det overhovedet ikke så godt. Der var kummerlige forhold på Theresienstadt. Senge og en pose. Hvis man ikke opfører sig ordentligt, og det er egentlig et rum, der kunne så sidde og rådne op. Til de politiske fanger, til de værste fanger, var der små cellerum, små rum, hvor de blev sat ind, hvor de hverken fik sol eller lys. I de værste af dem, så kunne de en gang imellem lige komme ud og få et bad, hvis de var heldige. Men virkelig, de værste forhold. Der var brusebad her. Det så rigtig godt ud, når man kom. Jøderne kunne få brusebad, ikke vaske tøj. Der var alt. Men der var også nogle rum, der blev sat i stand, fordi Røde Kors kom, men ikke blev brugt. Det så godt ud. Fik lov til at gå ud og arbejde. Der var en park, der kunne man se jøderne blive henrettet, hvis de ikke opførte sig ordentligt, blev skudt og var væk. Men på bagsiden af den her væg var et hus, hvor vi seerne kunne få besøg af deres familie, som ikke vidste, hvad der foregik inde bag væggene. Svømningspool lige ud ved siden af den væg, hvor jøderne stod og blev henrettet. Rigtig mange jøder døde i Theresienstadt. De fik ikke lov til at komme videre. Men trods af det, var ingen danske jøder, der blev skudt eller blev sendt videre til en koncentrationslejr. Men rigtig mange andre jøder døde, og de blev sendt videre i koncentrationslejre, fordi de ikke kunne arbejde mere. Så jødeforfølgelsen fandt også i Theresienstadt.